jeg vil sige to grunde. Den ene grund til, at man stadigvæk skal se det i dag, den vil jeg godt holde fast i, den er faktisk historisk. Altså, vi skal ikke kun se ældre stykker, tekster, fordi de siger os noget i dag. Vi skal måske også se dem for at lære noget om en, om en tid, hvor der var andre relationer mellem herskab og tjenestefolk, hvor køn var i opbrud, så osv. osv. Når det så er sagt, så tror jeg, at stykket har nogle muligheder i dag. Det ene, det er de rent dramatiske muligheder. Altså, jeg tror, det, der stadigvæk er mulighed for nogle, for nogle gode spil. Altså, der sker så meget i situationen i det, at jeg tænker, det er et elementært godt drama. Øh, Udover det, så kan man sige, hvis vi går over mere til indholdssiden i stykket, så tror jeg jo, at nogen ting, altså det er, den en adelsfrøken skulle begå selvmord, fordi hun har været i seng med en tjener. Herregud, ikke? Altså, hvem folk ikke går i seng med i dag, uden at det er et problem. På den anden side, så, så vil jeg mene, der er jo masser af kultur stadigvæk. Det enkle er at tage det internationale. Jeg ved, der var en opsætning i Sydafrika under apartheid, hvor Jean var sort. Og så fik man jo lige pludselig aktualiseret en masse af det konfliktstof, der ligger. Det kunne være, være religion i dag, øh, der kunne være masser af kulturelle forskelle, hvor det stadigvæk kunne være et problem, at man går i seng med hinanden. Altså, altså den her sammenvævning af på en måde forbudet det sociale og begæret, seksualiteten, den tror jeg stadigvæk tæller. Og så tror jeg dertil kommer, at øh, det her stykke giver jo var et oplagt mulighed for at diskutere kønsroller. Øh, der har været på nogle måder retraditionaliseringer af kønsroller, hvor fyre i det mindste skulle lade, som om de var aktive og mandige, og byde piger op og så videre og, og så videre, ikke? Altså man, kan, man kan diskutere kønsroller, og man kan også diskutere sex og magt. Altså, den her tro på, at øh, sex er noget herredømme frit mellem lige individer, og at der ikke indgår magt og sociale omstændigheder, i begæret. Det tror jeg altså er noget af en illusion, og det tror jeg stykket øh, stadigvæk kan gøre os øh, opmærksom på.